Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget, der hedder Rivals inde i Roblox. Okay, hvis I ikke kender vores kanal, så spiller vi ret meget Roblox. Det er kun 2 videoer, hvor det kan lige poppe frem på den her skærm, der er lige her. Ja, det er her nu så. Jeg tror ikke mere til, han er her i dag, men vi kan håbe, at han kommer. Ja, det kan vi virkelig godt håbe. Hvad mener du? Ja, hvorfor kører du sådan en lille bil? Nå, nu skal vi bare springe ud i videoen. Så siger vi alle sammen og velkommen til Rivals. I dag er det den første gang, vi spiller Rivals. Yes. Og som I kan se, vi er virkelig dårlige til 99 Nights. Yeah. I kan skrive ned i kommentarfeltet, at vi er virkelig dårlige til det. Okay, lige min kat på bæltet. Sådan en bælte. Det gik igen. Det kan godt være. Og nu har vi tænkt os at hoppe ind i et spil. Så Du har stadigvæk ikke spurgt mig, kom. Ja. Så vi ses til spillet. Vi spiller nu. Nej, så vi kommer nok til at klippe, til vi lige er færdige med den her timer, så. Ja, chess. Eller dogs. Vi skal have det her. Dogs. Vi skal have Chess eller dogs. Så. Hvorfor er jeg så lav? Der går. Nu skal vi spille spillet, fordi jeg er ret dårlig til det. Jeg skal lige hacker mode aktiveret. Lige tos. Nu skal vi spille med sådan nogle gode nogle. Det var det. Ikke mig, der har gjort dem gode, vel? Det kan du. Jeg bestemmer ikke, vel? Men jeg fik en. Der har han mig. Fik ham. Jeg fik ham næsten. Nej, han er snipe. Den er ikke engang lavet. Ja! Ej, du har... Hvor er han? Kom! Jeg så den er dig. Jeg blev skudt. Jeg blev skudt på. Kom her! Yeet! Jeg tager lige Jeg har noget ikke noget livsbøg. Jeg har ikke engang taget medkit på her, jo. Det har jeg. Oh my god! Og nu er her... Er I underbukser? Det var jeg så ikke. Ja, det må vi ikke tage på det. Nej. Måske jeg skal tage medkit på. Det kan da godt være, at du har gode våben, men jeg har da lige så gode våben. Du har da ikke brugt 3.000 kroner på det her spil, har du? Jeg tror, det er en dårlig idé at sige til... Ja, Matti er blevet scammet med spillet. Ikke en skid, jeg er blevet scammet. Ja, han er blevet scammet for alle sine våben. Hvilket gud ved jeg ikke. I kan selv vise den brug. Og hvis I synes, det er virkelig kedeligt at kigge på min skærm, så kan I skrive noget i kommentarfeltet, at vi vil godt vil kigge på Mattis skærm næste gang. Damn, han er god med en kniv. Nå, det betyder kun én ting. Undskyld, at jeg kun kommer til at bruge 1 våben lige nu, fordi at jeg er ret dårlig til Klar. Swift-våben. Cheers. Jeg har en dårlig ham der. Han havde ikke meget liv, du er faktisk rimelig god til den. Jeg lader bare dig gøre det hele, fordi hvis jeg går pro-mode, så er det så kedeligt. Fik ham? Ja. Jeg fik assist, så nej. Det er hvad der sker, hvis du prøver at dræbe en med flammekatter. Kok. Ebber. Ham der, han har den samme taktik hele tiden. Hvor er han? Hvordan kan du egentlig gøre det? Flammekatter. Hvad laver du? Irriterende. Nej, rigtig god. Jeg Matti, der er sikkert et copyright på det der. Ulu, han skal dø nu. Jeg gør ikke noget andet end at drille det. Det skal... Jeg giver dig, det vil jeg skide. Og tænk ikke over min attitude i dag, jeg er bare sygt træt. Skal ikke? Jeg døde ikke af ham, jeg døde af mig selv. De nugget. Jeg skal blive bedre til at ikke at bande kamera.
Så hvis du en dag kan hjælpe mig med ikke at bande til... Jeg bander aldrig. Det er nok fordi, jeg ved, at det nok ikke særlig sundt. Det er ulovligt for ham at bande. De har også sniper. Lille headshot. Nej, ikke lille headshot. Lille headshot. Jeg fik headshot lige i hovedet. Headshot! Double headshot! Undskyld. Jeg var lidt overgivet, når jeg spiller Rivals. Jeg har alt for meget energi. Jamen, hvorfor tager du så meget energi? No. Energidriks. Ja, hvorfor? Det gør jeg i forvejen. Jeg kan godt lide Red Bull og iskaffe. Iskaffe? Jeg kan godt lide Red Bull. Jeg kan godt lide Monster. Jeg kan godt lide iskaffe. Iskaffe? Nej. Bip det. Nej. Matty, kan du ikke lade mig råbe så meget? Pipi kiwi action lige her. Boom. Lille pipi kiwi action. Se når jeg går sjovt at se på mig i brug mode. Skriv noget i kommentaren, det er faktisk mega sjovt at se Matty gå i pro mode i alle mulige. Der er ikke nogen, der har skrevet vores kommentarer, Matty. Nej, men det skulle det ærligt for det. Og vi vil godt bare sige virkelig tak for 10 abonnenter. Og bare lige så I ved det, jeg kan ikke lide. Jeg har smagt det før, men jeg er ikke den vilde. Jeg kan ikke lide Monster. Vi vil godt lige sige noget. Vi vil bare sige virkelig tak for 10 abonnenter. Ja, tak for det. Jeg tror, vi skal holde fest i dag, tror jeg. Ja, vi sætter virkelig stor pris på, at I overhovedet bare gider at trykke på den der abonner-knap. Vi sætter stor pris på jer. Vi kan godt lide vores fans, kan jeg kalde det. Jeg spiser nogle chips, jeg ikke er gode for min mave. Og det betyder så, at da jeg gik ind og skid en dag, så fik man børnetraumer, hvis man var barn og gik ind på toilettet. Det skal jeg bare lige vide. Hvis I går på noget friskole, og I ikke vil få børnetraumer, så skal I aldrig gå ind på toilettet, efter jeg er skidt. Hvis I ikke vil blive traumatiseret for livet. Og hvis vi ved, hvor gamle vi er. 11! Nej, du er ikke endnu. Det er den døde! Og jeg headshotter du. Oh my god. Hvis I hører den der baggrundslyd, ikke? Det tror jeg ikke, de kan. Det er... Ja, jeg vil godt lige sige sorry for, at vi sagde, at der var gæster derhenne. Det var der, men det kunne bare ikke høre det. Men der... Jeg føler mig for overgivet i dag. Ja, det var bare fordi, at... Se lige, hvor cool jeg ser ud med energipistol. Skal vi sidste omgang? Altså, Uzi. Ja, lad os gøre. Boom, 16 med op på taget, mener jeg. De er kogt. De er monkey. Og I kan godt skrive ned i kommentaren, om I spiller Rivals. Fordi vi kunne om I i det hele taget spiller Roblox. Man vil nok ikke se vores kanal, hvis man ikke spiller Roblox. Hvorfor? Det er sjovt. Den anden der. Virkelig gerne vil have, at vi ser... Nej, at... nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Hvad? Hvad er det? Hvis I gerne vil også se min skærm. En dag. Kogt. Fordi at vi brugte flere timer på at redigere den anden video. Oh my god, den mand. Hvis du gerne vil... Sofus, i det der spil, hvis du gerne vil blive blind, så kig ind i sigtekornet. Har du ikke set det lava? Man kan synes ægte blind af det. Okay, tror jeg nok. Kan ikke huske. Den anden er livet. Og det er også 2 mod fremme spade, der ikke kan finde ud af en skid. Og vi har måske en virkelig stor fan, der hele tiden beder om, at vi laver en ny video. Hun hedder... Vi kan godt... Hvis du gerne... Hun hedder noget med M, har en lille søster. Hun er lillesøsteren til et Melanie? Det siger vi ikke. Ej, du har lige sagt det. Nå, det biber vi bare. Boop. Boop. Hvorfor er den egentlig så stor? De er kogt. Ej! Det er klart, du er rigtig godt. Så, not my problem. Hacker time, baby! Boom.
vil du være kogt? Hvor er han? Jeg ved godt, hvad der var grøn minigun. Det er faktisk ikke så svært. Du skal bare løbe hen og smadre ham. Jeg har en frisk. Goddammit. Det er godt, jeg ved, hvordan man bruger en minigun. Det er så dumt. Fedt! Hvad tror jeg har fundet igen? Jeg ved, hvad jeg skal bruge næste rundt. Hvor er ham den anden? No. Du går. Oh my god! Hvor han har en abidu. Han har en abidu. Skal vi sige vores allerstørste fans, vi har mødt indtil videre? Skal vi sige dem? Jeg ved ikke, om det er ulovligt eller Det er lovligt. det. Det er ulovligt, vi siger det bare ikke. Men til dig, personen, som der siger lige det her. på friskole, så vi så... Ikke så svært. Vores største fan af lille søster er Ej, så meget kan jeg sige. men jeg tror godt, det bliver lægget ud. Og det Ej, det siger han, når det står 3-3. Ved du, hvad det betyder? Minimum. Det betyder, han er fucked. Altså, ærligt talt, han er fucked. Okay. Start med bum bum bum. På en eller anden måde gjorde vi det. Lige hurtigt sådan. Manbo. Match point. Er han på steroider, eller hvad laver han? Ej, okay, jeg skal nok. Når han er på telefonen, så hader jeg ham. Ødemagisk. Oh my god. Snaggy. Så vi vil sige stort tak for den her video. Se. Vi ses i næste video. Se.